God aften og velkommen til DR2 Udland. Mit navn er Peter Sabro, og vi vil i dag bringe en vanvittig historie. Det er i dag mere end 20 år siden, at den kolde krig sluttede, og man vil tro, at det indebærer frihed for et verdenssamfund. Men rygter viser, at Rusland har gang i et vanvittigt samarbejde med Iran om atomvåben. Vores kilde fortæller noget, vi aldrig har hørt før. I have seen the top secret documents that indicates a cooperation between the Russian government and Iran. There is simply a deal about the transporting of the very dangerous uranium and the nuclear missiles from Russia to Iran. Disse dokumenter har selvfølgelig vakt kæmpe interesse inden for medieverdenen. Og især da vi ikke for lang tid siden havde interview med præsidenten fra Rusland, Medvedev, som sagde, at han ønskede samarbejde med Vesten og en multipolær verden. Men det han i virkeligheden mener, er, at Rusland skal op og have gammel status som stormagt, og næsten op og have verdensherredømme. Er det virkelig hans intentioner? Vi giver ordet til præsident Medvedev. These transactions are legitimate. We are democratic countries, and we do not cooperate with any particular countries. We trade with the world like any other democratic country. Ja, præsidenten forklarer jo tydeligvis, at der er ingenting galt. Men kan man også stole på det? Er han også så ren i kanten, som han synes at være? Det bliver en sag, der bliver meget spændende at følge fremover, og vi vil selvfølgelig bringe nyhederne, så snart de kommer. Farvel igen.